Klokken er 7, vågner op i morgen. Skal være frisk og skal ned med nu. Morgenmadsprodukt, giv det i en skål. Skal nu det hele tiden går. TikTok, alle har mega travlt. Tager ned til bus, der bestemt. Jeg skal nå min bus, ser mine venner. Sykker på forsættet, sidder på bagsættet. Må bestemme mig nu, hvor skal jeg sætte mig? Det er fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod det weekend. Fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod, hvad det er weekend. Vi fester. Show. Ser frem imod, hvad det er weekend. 7.45 er på motorvejen. Fart på nytiden, flyver afsted. Show, har det så sjovt. Du ved, hvor det er. Det kører, du kører. Mine venner ved min side, yeah. Det kører, du kører. Nu ved du det. Hygger på forsættet. Sidder på bagsættet. Må bestemme mig nu, hvor skal jeg sætte mig? Det er fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod det weekend. Fredag, alle i den på fredag. Alle sammen ser frem imod, at vi er weekend. Vi fester. Show, ser frem imod, at det er lige igen. I går var det torsdag. I dag er det fredag. Vi er så spændte. Vi får det bare så sjovt i dag. I morgen er det lørdag og søndag. Derefter er... Hvorfor slutter weekenden her? Det er fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod det weekend. Fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod, at det er weekend. Vi fester. Show. Ser frem imod, at det er det. Fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod det weekend. Fredag, gang i den på fredag. Alle sammen ser frem imod det weekend. Vi fester. Show. Ser frem imod, at det er weekend.